Kunne du tænke dig mit merchandise? T-shirts, hoodies og plakater? Køb det før din nabo inde på covetes.dk. Hvad så det allesammen? Det er Covetes her, og velkommen tilbage til en ny video på min kanal. I dag så spiller vi med Roblox, og vi er tilbage i Mall Tycoon. Og siden sidst er der altså kommet en update med quests. Men, drenge og piger, hvis I er nye på kanalen, så håber jeg selvfølgelig, at I subscriber til kanalen. Og hvis I kunne tænke jer at se mere, så håber jeg selvfølgelig også, at I smider videoen et like. Og hvis I har noget andet, I godt kunne tænke jer at se mig spille i en kommende video, så må I meget gerne smide et forslag ned i kommentarfeltet. Men vi skal lige snakke med Marty. Så lad os se. Okay, så vi skal klare de her opgaver for at få en reward. Okay, de skal have nogle epic stores, okay? Og så skal vi skal rydde op, åbenbart. Og så skal vi komme tilbage, når det er. Okay, super. Jamen, tak for det. Hvad er det herude? Okay, det er så de opgaver, vi har. Så vi skal bygge 2 Epic Stores og fjerne 7 stykker affald. Det burde jo være til at klare, måske, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvad det kræver. Men der er i hvert fald kommet en update. Alting ser anderledes ud i forhold til tidligere. Og vi skal rydde skrald op. Jeg ved ikke rigtig, hvordan skrald ser ud, men ja, det finder vi nok ud af. Så lad os lige gå op på vores eksisterende etage, hvor vi er nået til. Som jeg også kan se, så har vi en del penge stående. Vi får en del penge hele tiden, så det skal nok gå ind og blive rigtig fint. Vi skal have 2, var det Epic Stores? 2 Epic Stores? Yes, og så skal vi komme tilbage til Marty. Super duper. Men lad os starte ud med at købe alle de her ting. Det er sikkert meget dyrt, men vi får hele tiden drikkepenge, så det er også dejligt. Men lad os se, om vi kan få en Epic Store her. Det kan vi ikke, men vi kan få en General Store. Så er den op at køre, så skal vi se, om vi kan få en Epic Store over i den anden. Det kan også være, vi skal gå ned på nogle af de andre etager og se, om vi eventuelt kan være heldige at finde noget affald. Clothing, yes. Men der er stadig ikke nogen Epic Stores iblandt. Det var da irriterende. Så er den op at køre. Lad os se, hvad der kommer i den her. Forhåbentlig en Epic Store. Nej. Men vi kan købe whatever vi vil. Lad os købe et halsterklædebutik. Det er sikkert dejligt. Sådan der, så er den op at køre. Vi skal lige have et halsterklæde, kan jeg mærke på det hele, så vi ikke fryser. Men vi ser så søde ud. Lad os lige gå ned og se, om vi kan finde noget affald. Jeg ved ikke rigtigt, hvad vi kan forvente, men der må der være noget et eller andet sted. Der er i hvert fald masser af affald nede på den her etage. Hvad sker der dog for det? Skal vi også hyre folk, der rydder det op, men kan man det? Det ved jeg ikke, men det ser i hvert fald ud. Det ser ikke kønt ud, det gør det ikke. Det svæver, det er crazy. Hold da op, der er meget. Hvordan kan der være så meget? Se, vi skulle finde 7, det har vi allerede gjort, men vi har ikke fået de 2 Epic Stores, vi godt kunne tænke os. Men så har vi lige lidt flere penge stående her, vi lige kan hive ind. Og så lad os se, om vi kan få en Epic Store her. Nej, Sports Store, ja. Lad os købe den. Så er den op at køre. Perfekt, vi får små 10.000 i sekunder nu. Det er meget små 10.000, men det tæller alt sammen. Okay, beauty eller elektronik? Massage. Så den der, så den op at køre. Jeg vil bare rigtig gerne have en Epic Store, og det får vi bare overhovedet ikke. Lad os tage en urbutik? Sure. Jeg kunne godt tænke mig et ur. Så kan vi få et ur her? Nej, det kan vi ikke. Det er da irriterende. Her vil jeg bare gerne have et ur. Det må vi bare ikke få. Og så skal vi købe verdens dyreste bord-bænkesæt, altså. Hvorfor skal det være så crazy dyrt? Den er vi råd til. Vi har råd til de her bananer, som ikke er bananer, men planter. Sådan der. Og så får vi lige lidt lommepenge. Eller drikkepenge. Og 2 millioner for en rulletrappe, det er ikke så galt. Det burde være til at betale. Men lad os lige hæve de her penge, og så gå herover. Det irriterer mig stadig lidt, vi ikke rigtig har fået de der Epic Stores endnu. Det ville jeg egentlig rigtig gerne have haft, men det har vi altså ikke fået endnu. Hvad er det her? Er det et supermarked eller sådan noget? Nej, det er en legeplads. Det er det er. Det bliver en dyr legeplads, det her. Det kan jeg godt mærke på det hele. Men jeg tror alligevel, at vi har en del penge, som rækker forholdsvis langt. Specielt når vi bliver ved med at få de her drikkepenge ind hele tiden, så når vi nok aldrig rigtig sådan for alvor løb tør for penge i hvert fald. Det er jo dejligt. Og så mangler vi en sidste ting. Hernede foran føler jeg, at vi mangler. Der er en. Yes, lige præcis. Er den så klar? Yes. Så skal vi bare have 2 millioner for at købe en etage mere. Så har vi i hvert fald også råd til den her rulletrappe, så den køber vi og smutter op med det samme. Og så får vi 15.000 i sekundet nu. Og et brev. Whee! Mall progress. Yes, sir. Vi kan købe den her butik. Er der en epic iblandt? Det er der. De vil ikke have en
elektronikbutik, men der er ikke rigtig nogen af dem her, som vi kan, de vil have, så det er perfekt. Det køber vi. Selvom kunderne bliver lidt kede af det, så er det altså for deres eget bedste, fordi det betyder altså, at vi snart kan gå ned og snakke med Marty, og så kan vi få en rigtig god handel i hus eller sådan noget. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad han gør, men jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til at se, hvad han kan gøre af gode ting og sager for os. Sådan der. Jeg tror, vi har råd til det hele nu. Nej, det har vi ikke. Der kommer flere ting simpelthen. Vi skal også købe telefoner åbenbart. Vi mangler stadig en Epic Store bagefter, men jeg håber altså lidt, at det går lidt hurtigere end med den første her, fordi det var alligevel en hel etage, vi købte, før vi fik vores første Epic Store. Og så er den op at køre perfekt. Den giver alligevel rimelig godt nu. Så har vi i hvert fald lidt penge igen. Vi krydser fingre for at få en Epic Store. Det fik vi ikke. Vi kan få de venstre food eller clothing. Og der er hverken det ene eller det andet. Så vi køber... Vi køber den her. Simpelthen. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor vi gjorde det, men det gjorde vi. Men det vil de åbenbart også gerne have alligevel, så det er fint. Vi har bare ikke råd til det. Men det har vi nu, og den er åben. Og lad os se, 700.000 koster den næste derovre. Gemmer der sig så en Epic Store? Nej, clothing eller food? Vi tager streetwear. Det plejer altid at være en sikker vinder. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke forstand på tøj. Hvad jeg dog har forstand på, det er, at den nu er åben. Yay! Vi kan få en t-shirt. Ej, den vil jeg egentlig ikke have. Kan jeg ikke få en pænere farve? Jeg kan gerne have en rød. Ja, det er perfekt. Den er rød. Jeg havde en rød t-shirt på i forvejen. Nu har vi en anden rød t-shirt. Den er bare lidt for kort. Det er lidt som om, jeg viser... Det er nok en feature på trøjen. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes, den ser mærkelig ud på mig. General, yes, den køber vi. Jeg vil egentlig bare gerne have en Epic Store snart, sådan så vi kunne gå ned og snakke med Marty. Men det må vente. Det må det altså. Men nu har vi åbnet den her butik. Ja tak. Og der er en Epic. De vil ikke have den her, men de får den. Det kan godt være, de ikke bliver glade, men det gør vi, når vi nu kan gå ned og snakke med Marty, vores nye bedste ven. Det er han ikke rigtigt, men det kan det være, han bliver, hvis det viser sig, han giver os et eller andet super episk, fantastisk, dejligt. Arm, kunderne er de neutrale. Hvis de er oppe og glade, så giver de sådan 600.000. Nu giver de kun sådan 180.000, så det kan jeg godt lidt forstå, hvis det er, at vi skal gøre dem lidt glade. Men det var sådan lidt for vores egen skyld, den her ene gang. Det der med at købe noget, som de ikke nødvendigvis super godt vil have, men som vi blev nødt til, for at det var godt. Vi skal... Nej, vent, hvad? Kun én ud af to Epic Stores? Vi har da købt to Epic Stores. Har vi ikke købt to? Jeg er altså temmelig sikker på, at vi har købt to. Det er noget svineri, det her. Det er noget svindel og noget humbug. Og de vil have food eller general, og det kan vi bare overhovedet ikke få. Jeg er altså temmelig sikker på, at vi har købt to Epic Stores. Med mindre der også er noget andet end Epic, som er sådan bedre end det dårlige, men dårligere end det bedre? Jeg ved det ikke. Ingen idé. Nå, det er sådan lidt skuffende. Det må jeg indrømme. Men så må vi købe den her, og så må vi håbe på det bedste, at vi får en snart på den næste etage eller sådan noget. Men jeg kan heller ikke lide, at kunderne kun er neutrale. Det ville jo være dejligt, hvis det var, at de ville give os lidt flere penge. Men jeg købte udelukkende den derovre, fordi jeg troede, det var nok, men det var det ikke. Og nu er jeg sådan lidt i tvivl omkring, hvad der egentlig sker. Men ja, det må så bare være sådan, som det er. Vi kan ikke rigtig gøre så meget, tænker jeg. Men det er sådan lidt irriterende. Ligger der så en masse affald nede på de andre etager nu egentlig? Nu hvor vi ikke rigtig render rundt og samler det ind, eller var det kun mens det var, at den der ene opgave? Det er et godt spørgsmål. Jeg kan i hvert fald ikke umiddelbart se mere, men jeg ville heller ikke blive særlig glad, hvis der lå en masse affald og flod. Det vil jeg ikke. Nej, der er ikke noget. Overhovedet. Lad os lige prøve at se, om vi kan snakke med ham og se, om der eventuelt skulle være noget nyt. Nej, der var ikke noget nyt. Så må vi op igen og arbejde videre. Der er ikke så meget at gøre. Men nu har vi så til gengæld en del penge stående, så det er dejligt nok. Så kan vi ligesom købe noget. Lad os lige købe et gulv. Ja, det er et dejligt dyrt gulv. Og denne her en... Halløjsa! Og det må være supermarkedet, ikke? Det tror jeg. Jo, det er det. Ja, det hjalp da lidt på det, men vi mangler stadig rigtig mange penge. Rigtig mange penge. Og hvad koster den her eller rulletrappe? Den koster 5,7 millioner. Men lad os lige løbe en omgang. Og forhåbentlig købe størstedelen af tingene. Jeg tror måske ikke lige helt, vi har råd til det hele, men... Og det hjælper da rimelig godt på det. Der kommer nok til at mangle lige det sidste, men... Jeg er fortrøstningsfuld. Det er jeg da. Har vi råd til det hele? Nu fik vi i hvert fald også lige lidt flere penge. Var det nok? Det var det. Så mangler vi 5,7 for at kunne komme op på næste etage, men... Til gengæld så har vi købt alle butikkerne her. Og det er selvfølgelig en rigtig god start. Okay, vi har næsten halvdelen af de 5,7, så det er jo faktisk ikke helt skidt.
Har vi nok? Jeg tror, vi har nok. Vi har i hvert fald 6 millioner nu. Så vi køber den her. Så skal vi op og have en Epic Store, lige så snart at vi får muligheden selvfølgelig. Sådan der brev. Ah, hvor dejligt. Ja, lad os se. Vi mangler stadig en Epic Store. Og det er sådan lidt irriterende, for jeg troede virkelig, vi fik en før, men det gjorde vi så ikke. Vi har altså fået en, kan man sige. Hvad vil de gerne have? Der er en Epic Store, General. Ja, men det vil de bare virkelig ikke have, men vi køber den, fordi nu kan vi gå ned og snakke med Marty. Og det er altså drømmen. Hvad er det her for en type butik overhovedet? Hvad er det, jeg har købt? Jeg ved ikke, det ser fancy ud. Ej, vi skal købe en elevator, før vi kan komme ned. Sådan der, ned og snakke med Marty. Marty, Marty. Hvad så, min ven? Længe siden? Ja. Nå, Five New Stores. Super fedt. Jeg glæder mig til at se, hvad vi får i den. Vi fik en rare. Nå, det var nok en rare, vi fik i stedet for en epic. Det giver selvfølgelig god mening. Ej, hvor dejligt. Ja, er der så nyt, vi skal her? Okay, vi kan komme tilbage om 8 timer. Ja, okay. Der er lige et stykke tid til. Det bliver nok ikke i dag, så kan jeg afsløre. Først om 8 timer. Det er lang tid. Det er det altså. Men nu har vi så til gengæld fået 5 nye butikker. Det er altså rimelig dejligt, vil jeg så sige. Hvad er det her? Det er en bookstore, eller hvad? Ja, det må det næsten være, ikke? Det er i hvert fald bøger. Så det tænker jeg, det er. Altså, selvom kunderne er neutrale nu, så får vi 450.000. Og hvis de er glade på et tidspunkt, så tænker jeg, det bliver endnu bedre. Sådan der. Nu har vi en bog. Smukt. Så kan vi gå rundt og læse i den, hvis vi vil det. Det vil vi nok ikke. Men hvis vi vil, så kan vi. Men nu skal vi altså til at arbejde lidt for kunderne. Gør dem glade. Men vi har fået en masse nye fede butikker, som jeg glæder mig til at forhåbentlig at få nogle af. Jeg tror ikke, der er nogen af dem her, der er nye, men okay, så det vil være flere beauty eller food. Så får de den her skincare butik. Den tror jeg heller ikke, jeg har set før. Det er godt, hvad jeg har. Jeg glemmer det lidt en gang imellem, om vi har set nogle af de her butikker før eller ej. Oh, det var ikke meningen, at jeg ville købe noget så dyrt. Jeg troede bare, det var sådan en lille billig ting, vi købte, men nej. Det var det ikke. Nå, så går vi lige rundt og køber nogle af de her ting alligevel. Det tænker jeg måske heller ikke er helt dumt at få gjort. Så tror jeg også, vi har råd til at færdiggøre butikken nu. Og hvad kan vi få her? Hvad var det helt nøjagtigt, det her det var for en butik? Kan vi få et eller andet fancy af dig? Nej. Hvad er det, de sælger? Hvad hedder butikken? Skinwin. Okay. Jeg tror måske heller ikke, jeg har brug for noget derinde fra, for at være helt ærlig. Nå, lad os se, hvad vi kan få herovre. Altså, nu er det ikke rigtig så vigtigt at gøre alt muligt godt, fordi vi har ikke rigtig en gut, der giver os gode ting, afhængig af, hvad vi køber. Så nu er det egentlig udelukkende for kundernes skyld, og ikke vores egen. Men altså, når det er, vi valgte de der ting, så var det jo stadig for kundernes skyld, fordi det betød jo, at vi kunne få nogle nyere og federe butikker, som jeg tænker, kunderne i sidste ende drager rimelig meget nyt af. Så det var egentlig for deres skyld. Kan vi få pizza? Nej, okay, vi kan få en burger. Kan vi få pizza her? Nej, det er også burger. Hvorfor er der så pizza på væggen, hvis man ikke kan få pizza? Jeg elsker pizza. Nå, lad os så få åbnet den næste butik herover. Et eller andet episk. Ja, en rare. Okay, det er ikke helt, det er godt. Helt det samme. Jeg er lidt splittet. Jeg tager den her. Jeg ved godt, det er måske en dum idé, men vi bliver nødt til at få kundernes humør op igen, så at vi kan få en masse penge udbetalt af dem, i stedet for at vi faktisk skal vente. Altså, det er meget rart, det der med, at der bare slynger en million ind en gang imellem. 1,4 millioner, fordi kunderne er glade. Det synes jeg er ret godt givet ud. Selvom vi gik glip af en rare, men det er jo ikke en epic. Så det er okay, men det er ikke fantastisk. Det kunne være bedre. Giver det mening? Det tror jeg. Lad os se, hvad vi kan få i vores næste butik her. En pizza store. Ja, de vil gerne have food, så det får de. Så fik vi lige 1,7 millioner. Er det så nok til at købe butikken? Ikke helt. Tæt på. Jeg kan altså godt lide de der penge, vi bare lige får smidt i hovedet en gang. Men hold op, du er lille i forhold til bogen. Sådan der, og sådan der, så er den åben. Kan vi få pizza her? Ja. Så er det måske derfor, vi ikke kan få pizza et andet sted. Okay, det er verdens største burger, så det er verdens mindste stykke pizza. Det synes jeg faktisk ikke er okay. Det burde være den anden vej rundt. Jeg vil meget hellere have en stor pizza, end jeg vil have en lille burger. Det gav ikke mening, gjorde det? Okay, vi kan vælge hvilken som helst. Så vælger vi den her beauty store. Har vi råd til det hele? Nej. Ikke i nærheden. Men til gengæld, så har vi en del penge stående herovre efterhånden, som vi bare lige kan sige whoopty til, og så har vi masser af penge. Så lad os lige købe denne her. Det skal vi alligevel også have gjort. Sådan der. Okay, det var ikke meningen, jeg ville købe noget så dyrt. Jeg gør det hver gang. Så er det lige pludselig sådan en, man løber rundt og tager ting til sådan 300-400.000, og så lige pludselig bum, 4 millioner, og så tænker man, åh, det var da irriterende. Det var det altså. Det synes jeg. Det synes jeg virkelig er irriterende, at der lige pludselig bare dukker sådan en dyr ting op ud af det blå. Sådan der. Ja tak. Og åben. Hvad koster det derovre? 3,5. Ja, det burde vi også snart have råd til. Det er dejligt. Det er smukt at se. Sådan der. Vi køber altså også lige det her på vejen.
Har vi så stadig rød egentlig? Nej, det har vi ikke. Men til gengæld har vi et gulv, så det er dejligt nok. Altså, det skulle vi have under alle omstændigheder alligevel, så det går nok. Og så får vi 1,6 millioner. Smukt. Køber den der. Og hvad er det, der gemmer sig herinde? Det er en statue, simpelthen. Smukt. Det er simpelthen kunst. Altså, jeg er jo lidt af en kunstfanatiker mig selv. Altså, jeg går rigtig meget op i kunst eller noget. Jeg har engang været inde på et museum og set Van Gogh. Og det må jeg sige, det rørte mig virkelig. Det gjorde det altså. Det var altså smukt. Ja, det, jeg ved det ikke. Men vi har 8 millioner, og den der koster 14,7. En rulletrap til 14,7 millioner. Det er en chat penge. Det er det altså. Jeg håber lidt, vi har råd til at købe resten herinde nu, fordi det ville være dejligt, hvis vi kunne. Okay, vi fik lige 2,3 millioner mere, imens vi stadig render rundt herinde og prøver at købe de her ting, så det er ikke Jordens undergang i hvert fald. Halløjsa, så har den købt, og vi skal bruge, var det 14,7 millioner? Eller sådan noget den stil, for at købe en rulletrap? Ja, det var det da, og vi er halvvejs allerede, fordi vi ikke engang har brugt særlig mange penge. Sådan der, og så får vi vel... Vi får næsten... Vi har nok. Vi fik lige pengene smidt i baghovedet. Det var fantastisk. Så køber vi den. Så går vi herop. Det er bare dejligt at se. Det er det da. Hold da helt op. Så har vi råd til det her. Vi har ikke råd til det her, men sådan der. 7 ud af 8. Perfekt. Yes. Ja. Dejligt. Tænker lige, vi starter blidt ud her med at købe lidt forskellige fornødenheder. Den der, den hopper jeg altså ikke på igen med at købe et område til 5,2 millioner som det første. Nope. Okay, så food og elektronik. Okay, den der. Har vi set den her før? Det ved jeg faktisk ikke, om vi har. Det kan godt være, vi har det. Jeg glemmer det lidt en gang imellem. Vi skal bare have en masse glade kunder. Det er det vigtigste. Jo gladere, jo bedre. Har vi råd til den sidste ting? Det tror jeg simpelthen. Sådan der. Smukt. Kan vi få et eller andet fancy her? Vi kan få en controller. Men hvad hjælper det, hvis vi ikke kan få en bil? Altså, jeg vil også have en bil. Kan vi styre dem her? Kan vi køre dem her? Nej, det kan vi ikke. Det ville ellers have været sejt, hvis vi kunne, men det kan vi ikke. Jeg er fristet. Vi køber det. Vi skal have det under alle omstændigheder, så kan vi lige så godt gøre det nu. Sådan der, så... Nej, vi har ikke engang råd til det hele. Okay, så fik vi lige 2,6 millioner. Det er okay. Lad os gå ind og købe en butik mere. Hold da op, de koster meget. 5 millioner nu. Den er til gengæld ny. Tandlæge. Food eller general? Beauty? Nå, vi køber den her fast food. Ja, vi køber ice cream. Jeg vælger is, faktisk. Men til gengæld så får vi absurd mange penge lige i øjeblikket. Vi har 10 millioner allerede. Altså, det er jo helt crazy. Sådan der. Okay, det er måske ikke så crazy alligevel, fordi pengene ryger rimelig hurtigt. 10 millioner virker meget, men det er det åbenbart ikke. Det er ingenting. Og sådan der. Så kan vi også lige få en isvaffel. Perfekt. Nom, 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 nom. Nu har vi 19 millioner. Kan vi købe et eller andet lækkert her? Clothing eller general carpet store? Ja, jo. Ja. Det gør vi da bare. Det gør vi da bare. Sådan der. Det bliver så godt. Det her, det gør det da. Og så er alle vores penge også væk igen. Vi havde næsten 20 millioner. Det har vi ikke længere, kan jeg afsløre. De ryger bare med det samme. Hvad kan vi få i denne her butik? De vil bare have clothing. Solbrillebutik. Den tror jeg er ny. Jeg har i hvert fald ikke stødt på den før. Eller det kan også godt være, vi har det. Det ved jeg ikke. Jeg tror, den er ny. Jeg føler, den er ny. Den må være ny. Lad os lige prøve at se, om vi kan få et par. Kan vi ikke engang få et par solbriller her? Det er den største scam nogensinde da. Jeg vil bare have et par solbriller til når vi render rundt herinde. Og solen skinner altså. Ikke? Det kan I godt forstå. Det er jo ikke urimeligt at bede om. Kan vi få et eller andet site her? En general bookstore. Ja, helt sikkert. Det bliver kunderne glade for. Har vi råd til noget mere? Ja, vi har råd til den her. Perfekt. Vi får alligevel rimelig mange. Vi startede dagen ud med at få 15.000 i sekundet. Eller kom op på 15.000. Nu får vi 185.000 i sekundet. Og så skal vi gange det med halvanden, fordi... Vi har rebirthet og alt sådan noget, det er fancy noget. Så det er jo egentlig ikke helt skidt overhovedet. Vi køber lige det her, bare fordi vi kan. Kan vi lige så godt. En gang imellem, så bliver vi også nødt til at skye lidt ud og købe nogle ting, vi måske ikke rigtig føler for, men som vi stadig har brug for. Jeg tænker alligevel, vi har råd til forhåbentlig at købe resten herinde. Det kan også godt være, at vi faktisk overhovedet ikke har det. Har vi det? Jo. Vi kan få en bog mere. Ja, og jo. Kan vi få en i en anden farve måske? Nej, det kan vi ikke. Okay, lad os se. Vi skal herover. Okay, vi har ikke råd til at købe en butik endnu. Den koster 7,2 millioner. Men så er det godt, vi har 20 millioner. Ja. Der er nogen, der kan. Okay, så det vil have beauty eller clothing. De får en accessory store. Er det en ny butik? Det ved jeg ikke. Det kan godt være, det ikke er det. Det er det nok ikke.
Kan aldrig rigtig finde rundt i det. Men den er sej. Så nu har vi en hat. Fedt. Det var lige præcis det, jeg havde brug for. Kan vi få andet accessory? Okay, ja, de der høretelefoner, de er lidt federe end så meget andet, tror jeg. Det er i hvert fald dem, vi går med. Det er dem, vi går med. Så nu har vi et halsteklæde, en rød t-shirt og et par super fede høretelefoner. Så bliver det ikke meget bedre. Det gør det ikke. Hold da op, der er mange ting, vi skal have her. Hold nu op. Det bliver en dyr omgang, det her. Det kan jeg godt mærke på det hele. Sådan der. Og hvad kan vi så få her? Og er det den der restaurant eller sådan noget der? Det tror jeg, det er. Jeg tror altså også næsten, vi har råd til det hele herinde. Det føler jeg lidt, vi har. Men vi bliver overrasket, fordi der er et helt baglokal, og så kommer der sikkert mere. Ej, det gør der måske ikke. Men vi fik også lige nogle flere penge. Sådan der. Nej, der er den herinde også. Det er rigtigt. Sådan der. Whoopty. Og så skal vi bare bruge 43 millioner. Bare 43. Og så har vi købt den næste rulletrap, så det bliver rigtig dejligt. Sådan der. Vi har 13 millioner, og der står sikkert også 13 herovre eller sådan noget måske i den stil. Nej, der står mere. 21 millioner, så har vi 34. Og det har vi nu, så det er bare perfekt. Og du ser rigtig glad. Okay, du ser super glad ud, men når man så kigger på dig, så ser du meget sur ud. Kan du blive enig med dig selv? Du ser ikke sur ud, du ser sådan lidt underlig ud. Men vi køber den her, og det er bare rigtig skønt. Det er det da helt sikkert. Woohoo, hvad sker der nu? Yay, så er vi nået til 9 ud af 12. Perfekt, fordi vi har klaret 5 til 8. Jamen altså, det er da bare skønt at se, helt sikkert. Så får vi simpelthen også Carpark 2. Det er jo bare dejligt. Den skal vi ned og købe på et tidspunkt. Men, drenge og piger, vi når desværre ikke mere i dag. Jeg håber virkelig, I har nyttet at se med på den her video. Hvis der I har det, husk at smide videoen et like. Husk selvfølgelig også at subscribe. Og hvis der I har nogle andre ting, I godt kunne tænke jer at se mig spille i en kommende video, smid hjertens gerne et forslag ned i kommentarfeltet. Og så ses vi snart igen til en ny video. Hej hej.